snart på fælles vandretur med Vagabond Tours i den her uge. Det er en tur i Pyrenæerne, og jeg vil give jer nogle tips til, hvad der er obligatorisk at have med i en dagslysrygsæk på en dagsvandring. Hvis vi starter herovre, så i posen her, der er der både regnbukser og regnjakke. Altså har det med, har det liggende i bunden af rygsækken. Det er nemt pakket, så du faktisk ikke fylder så meget. En solhat for den skarpe sol er også altid fint at have med, og så en ekstra trøje til f.eks. når du har spist frokost, så kan man blive lidt kold, så kan man lige trække det. Hvis vi går over til det, der står her, så er der en vanddunk, og der skal minimum være plads til en liter væske, som du også skal have med. Typisk så kan du få fyldt op undervejs, så du har mulighed for at få den. Så er der lidt gode nødder og lidt rigtig, rigtig god chokolade, som også er godt lige at have til de små pauser indimellem. I den grønne boks her, det er førstehjælpsgrej, hovedpinepiller, plaster og andet, hvad du ved, du får brug for i løbet af dagen. Måske har du brug for en spray til astma eller andet, så er det også godt at have den med. Herovre der har vi en plastikpose og nogle servietter. Posen er til dit eget skrald. Hvis vi går herover, så har vi kamera og så buk med lidt penge. Du får mulighed for at købe en kop kaffe. Nogle gange kan man gå op til en hytte, og så er det rart lige at få en kaffe eller en øl eller andet. Solbriller, også obligatoriske at have med rigtig, rigtig gode glas, så du beskytter dine øjne mod solen. Vandrestaven her kan være en fordel at have med, som kan aflaste ben og ryg, i hvert fald når man går ned. Selve rygsækken, det kunne være sådan som denne her, typisk 30 liter anbefaler vi, og der kan det, der ligger her, snilt være i. Udover det, så skal du regne med, når du er på en fælles tur, at du også skal bære noget frokost. Man har fælles frokost med, som man spiser. Det kunne måske være dig, der skal bære fynsen, eller melonen, eller tomater, eller noget andet. Så det er det, vi anbefaler, du skal have med. Og